Nå Jørgen, så var du så en slags færdig igen, kan man sige, på et Grand Prix. Hvordan var det sådan at så? Jamen, det er altid dejligt at være tilbage. Ja. Altså i princippet kan man jo sige, at det ikke er helt frivilligt, jeg ikke har været mere, men det var Danmarks Radios måde at forny noget hver år, og så på et tidspunkt, så bliver det mig, der vil forny. Og det var måske også meget okay. Ja. Men det er altid sjovt at få en god udfordring. Og jeg har jo altid holdt meget af Grand Prix på alle videre kanter, og jeg har jo fulgt det både som kommentator igennem rigtig mange år. Ja. Så det var en udfordring at være med igen, og være med i hele opløbet, og være de fire dage, det tager, og sætte det hele op i Gigantium. Jeg var rigtig glad for det. Håber, det gentager sig den gang. Det var jo noget anderledes setup i forhold til dengang, du har været, må man nok sige. Hvad siger du til hele setup'et og den måde, det forløb på? Jeg synes, det er dejligt at se, at når man har været med til at relancere noget i 78, at det så ikke er hverken blevet stoppet, eller det blev lidt nedtonet nogle gange i 90'erne. Og det var jeg sådan lidt træt af, men det kunne jeg jo ikke gøre noget ved. Jeg kunne ikke hamle op mod DR's økonomi og deres idéer og sådan noget, så det måtte vi jo finde os i. Jeg er glad for, at fra 1999 og 2000, at jeg har indset, at det her det er et stort show. Og det er en stor event, som Kaja Bryl jo sagde, en historisk event i dag. Så jeg er glad for at have været med til at starte det, og det er faktisk et stolt dag også. Så derfor er jeg også glad for at være med sådan on and off. Så det sidste lidt om sangene. Er du overrasket over aftens resultat? Nej. Nej? Jeg er slet ikke overrasket over aftens resultat. Skal jeg være helt ærlig? Så ringede jeg hjem til min kone, så var hun ikke hjemme og sagde, du må gerne, hvis du gider at spille på nogen, hvad er det der, man kan spille på i dag, så må du gerne sætte en tuse ind på nummer 6. Det kan du bare gøre. Værsgo. Jeg fik aldrig fat i hende, jeg fik aldrig gjort det. Men, hvad er det, der gør, den går så rent ind, altså? Det er den hookline, og det er med musikkens opbygning, og det er det, at den kan samle både de unge og de ældre. Og det er det, der mange gange er hemmeligheden ved en god melodi. For det kan jo ikke nytte noget, at du laver et eller andet show, som kun kan samle de 16-24-årige, når vi er i et familieshow. Eller kommer med en eller anden sang, der kun kan samle pensionister, eller dem fra 40 plus, eller noget andet. Det skal man alle sammen med. Det kunne jeg godt høre, at det kun den der. Har den et internationalt potentiale? Ja. Nu kender vi jo ikke alle de andre sange, men... Nej, det vil ikke gøre. Vi kender jo ikke nogen sange fra. Næsten. Men har den nu? Har vi noget? Ja, den har et eller andet. Ja. Og så er der jo det lille plus, at de der østlande, de har jo en stor power i dag. Det kan vi ikke komme udenom. Og de stemmer meget på hinanden, men nu pludselig får de en, som de synes er deres egen. Ja. Det var det, der skete lidt sidste år også. Det kan man sige, ja. For han var jo, han stammede i hvert fald fra Minsk. Ja, var det ikke det? Ja. Det var det omkring, ja. Ja, det er omkring. Og det gav ham givetvis nogle plusser, selvom det også var en god melodi. Men det gør jo aldrig noget at have lidt ekstra ud over sådan har det. Har vi svenske sangskrivere jo også? Det er ikke helt dårligt. Nej, det er historisk øjeblik. Ja. Altså, vi havde godt nok Ronan Keating med på tidsspor sidste år. Ja. Men her har vi tre svenske sangskrivere. Jeg vil ikke sige, at jeg synes, at det er fantastisk, at vi har svenske sangskrivere til en dansk Grand Prix-melodi. Man kan i hvert fald bare sige, at det er også et historisk øjeblik. Vi skriver historie hele tiden i Grand Prix, så vi prøver det. Ja. Og trods alt, så er det jo et af vores moderlande, som vi altid har hægtet os på, når vi har skulle stemme. De har altid stemt på os, og vi har nogenlunde samme musiksmag. Og vi har altså en splitsekund fra at køre til Sverige. Altså, vi føler os ikke så fremmede over Sverige, så det er ikke så galt.